Velkommen til Enmandscirkus. Er der en gang? I dag skal vi have et åbent brev til dronningen. Kære fru dronning, jeg undskyld, at jeg begynder dette brev så intimt med kære. Vi kender jo ikke hinanden. Nå ja, jeg ved jo sådan rent officielt, hvem du er og hvad du lige så officielt står for, selvom vi aldrig har truffet hinanden. Vi har dog muligvis set hinanden. Ja, det vil sige, jeg har set dig på balkonen på Amalienborg på din fødselsdag et par gange i 1950'erne. Og som tiden er gået nogle gange i tv, men det er mange år siden. I de sidste 30 år, sådan cirka, har jeg kun hørt din nytårstale i radioen. Af og til. Du er jo landets overhoved. Og det er derfor, jeg tillader mig at henvende mig til dig. Jeg har aldrig taget titler særlig alvorligt. Vi er jo alle sammen mennesker af han- eller hunkøn. Hvilke positioner eller roller tilfældet har tildelt os, har vel en vis betydning for, hvilken magt vi har over hinanden. Men frie mennesker er vel netop hævet over denne magt. Ellers er vi jo ikke frie, vel? Så når der står i Danmarks grundlov, at regenten er det af Guds nåde, er det bare en talemåde. Grundloven er jo forfattet af politikere og deres embedsmænd og kvinder, og de har det jo med ikke at kunne udtrykke sig i simple vendinger. De er muligvis bange for at tabe anseelse, eller for at befolkningen skulle tro, at de er ganske almindelige. Du har selvfølgelig skrevet grundloven under, og jeg vil gerne tro, at du har smilet lidt og tænkt, nå ja, det er jo bare formalia. Ja, der er et af disse ord, som ikke hører til de simple. Men det er unægteligt kortere, end at sige, efter de til enhver tid gældende officielle regler og normer. Men det er nu slet ikke derfor, at jeg henvender mig til dig. Årsagen er, sådan mere eller mindre kort fortalt, at det ville være af stor betydning for befolkningen, at du er et godt eksempel. Og i disse for ganske mange krisetider, er det min idé, at du kunne følge et andet eksempel. Jeg tænker her på den arabiske 1001 nats historier. Ja, som de fleste af os nok, om ikke selv har læst, så dog har hørt enkelte historier fra. Jeg er godt klar over, at det er muslimske fortællinger, og har ikke tænkt mig at opfordre dig til at skifte religion. Enhver har den tro vedkommende mener er bedst, eller hører sig til i ens omgangskreds. Nej, men i disse fortællinger fortælles det, at den gode hersker tit og ofte bespiser og beskænker den almindelige befolkning til denne store glæde og formodentlige sundhed. Som landets overhoved, der jo har en betragtelig apanage, vil det medvirke til kongehusets popularitet og styrke det danske fællesskab, som i parentes at bemærke ikke er, hvad det måske burde være. Hvis du en gang imellem, ja det kunne være alt fra månedlig til ugenlig, lod et rimeligt måltid servere for almindelige eller mindre bemidlede mennesker. Ja, det skulle slet ikke være nødvendigt med opdækning og anretning, som til de officielle tafler, som for eksempel politikerne inviteres til. Det er nok heller ikke sundt, hvis man skal dømme efter ud fra, hvordan de fleste af dem har det med at lægge sig ud. Nej, bare et ganske almindeligt sundt måltid. Og du behøver nok heller ikke at sidde med og høre på folks besværligheder og mere eller mindre interessante historier og vittigheder. Nej, det ville nok være nok, hvis du eventuelt sagde velkommen, når der var fyldt op, og velbekomme, når du synes, de havde fået nok at spise. Ja, det kan vel ikke undgås, at enkelte ville se frem til mere og føle sig lidt skuffede, men så kunne de jo bare skrive et åbent brev til dig. Ja, jeg vil nok ikke selv komme, dels på grund af afstanden, men jeg lider jo heller ikke nogen nød. Ikke i øjeblikket. Hvad fremtiden bringer, ved vi jo aldrig.
I det, jeg håber på din læsning, eller at du ser dette, ja, og din velvillige indstilling samt mulige efterfølgelse af ideen, ønsker jeg dig og din familie en rigtig glædelig jul. Nej, julen, det er da længe siden. Påsk, nej. Pinse, den er også overstået. God rejse til Kina. Nej, der har du været. Nå. Ja, men have det godt i hvert fald, ikke? Hej.